og min lille iskaffe her. Jeg beklager virkelig, hvis det larmer udenfor, men åbenbart så har de renoveret de sidste 460 dage, skulle jeg til at sige. Og det er ulideligt varmt i dag, så jeg kan komme ud og have mine vinduer lukket lige nu. I'm so sorry. Jeg blev selv sådan lidt idiot af hele tiden at skulle høre på den larm, fordi jeg arbejder hjemme så sent i tiden, så det er sådan ret irriterende hele tiden at skulle høre på den samme lyd. Sådan er det. I det mindste har jeg fået de her så smukke glas, og jeg skal nok lige sige reklame, fordi jeg har fået min gave, men jeg har fået med noget, der hedder Lepel Club. Det er et hollandsk brand, og jeg er seriøst obsessed med dem. Jeg viser dem bare, fordi jeg synes, de er så smukke. Jeg er nødt til at finde min unboxing med dem her til morgen, så jeg kan få dem i brug. Og jeg sidder egentlig bare nu her og skal have lidt morgenmad. Jeg spiser min go-to morgenmad, som er skyr med muesli, jordbær, blåbær og sådan lidt honningagtigt. Og jeg tænkte bare, det kunne være hyggeligt at vlogge i dag, og hvor er det f***ing interessant det der. Men jeg tænkte egentlig bare, det kunne være hyggeligt at vlogge i dag, fordi at jeg har lidt forskellige ting, jeg skal. Og noget af det første, jeg skal, og det skal jeg lige om lidt, når jeg spiser morgenmad, det er, at jeg skal ind til min veninde Rose, som har fået det sødeste nogensinde. Hun har fået sådan nogle squid charms, og jeg tænker lige, at jeg spiser, og så kan jeg lige fortælle lidt mere omkring det. Jeg lovede lige at fortælle, hvad det var, at jeg skulle ind hos Rose. Og det er simpelthen fordi, at hun har fået sådan nogle charms til ens sko, så man sådan nærmest kan bare give en sko et helt nyt liv, skulle jeg til at sige. Jeg var inde hos hende i går, hvor jeg så pimpede mine sko her, skulle jeg til at sige. To forskellige mine sneakers her. Jeg har et par Adidas Handball Special. Og så har jeg de her Nike, hedder de ikke Dunks eller sådan noget, tror jeg. Jeg kan ikke huske, at de er så gamle. Men jeg var den i går og pyntede dem her med de her charms. Det var sådan den første dag, hun fik dem. Hun ringede til mig på FaceTime, og jeg havde en så dårlig dag i går. Og så ringede hun og var sådan, jeg har fået noget, som vi har ventet på, som jeg ved, du vil elske. Så jeg var sådan, thank you, Rose, for lige at redde min dårlige dag. Og så endte jeg faktisk nærmest med at være inde i butikken hos Rosa hele dagen og bare hygge og lave charms og sådan noget. Og derfor tænker jeg også, at jeg vil gå derind i dag for lige at se, hvordan det går og bare lige sige hej til hende og sådan noget. Og så lige se, om jeg måske skal pynte på ekstra sko også. For jeg synes, det er mega genialt, hun har så mange cute charms at vælge imellem. Det er de her to af mine par sko, jeg har charmificeret, skulle jeg til at sige. På de røde har jeg sat et lille jordbær på, en lille sløjfe og så nogle fine blomster. Og herover på den anden har jeg sat en anden lille blomst også og en lille fin sommerfugl og så en anden sløjfe hernede for enden også, fordi jeg elsker også bare sløjfe. Jeg føler, det er sådan rigtig sådan bow season. Incoming. Og på de orange herovre har jeg simpelthen valgt at sætte en lille citron på, fordi jeg bare ville have den på, og synes den var så sød. Og så igen en sløjfe, og så igen sådan et blomsteragtigt noget, og herover er det også bare sådan hovedsageligt blomster, og så går den lille sommerfugl så også igen. Jeg synes bare, at de er blevet så fine, og jeg tænker bare, at det kunne være fedt at lave et ekstra par også med nogle andre, en anden model sko jeg også har. Så jeg tænker lige, at jeg tager noget tøj på, og så smutter jeg egentlig bare afsted hen til Rosa. Hello! Hello! Hvad går du og laver nu? Jeg er lige kommet hjem igen, og jeg fik simpelthen lavet mig et par sneaks med her med de sødeste charms på. Jeg valgte at gå efter, hvad som passede til skoen, og så lige sådan lidt mindre og sådan voldsomt. I hvert fald på den ene her, der er kun to charms, og så er der tre på den anden. Hvorfor de sko jeg på lige nu? Der er der vel omkring sådan fire charms bare på den her, og så er der tre på den anden her også. Så ja, men jeg synes, at de begge to er mega cool på sådan hver sin måde. Og så elsker jeg bare den her lille citron, det var også derfor, jeg puttede den på her, for jeg synes, den passede så godt til. Så nu kan de lige komme her og stå med de andre også, skulle jeg sige. Og så er der altså sådan noget andet mega genialt, som Rosa hun har fået lavet, som jeg synes er så cool. Det har noget at gøre med en taske. Det er simpelthen de her. Ups, jeg pindede dem også lige i butikken, så jeg kunne se dem. Men det er de her taskeholdere her, som man simpelthen kan bruge til f.eks. når man er ude på en café, og så kan det holde ens taske på bordet, så den ikke skal stå på jorden eller måske på bordet eller sådan whatever, men sådan, så den kan hænge-agtigt. Og Rosa og jeg testede den faktisk i går, og det fungerede skide genialt, og det er bare mega cute, sådan en lille accessory ting også. Men så fik jeg også den geniale idé, at man kunne bruge den her hjemme også til noget smart, fordi at jeg har den der, jeg ved, den der typiske IKEA Omar reol, og den har jeg stået med mine sko på, og jeg skal have købt en til, der kan stå ovenpå, og så tænker jeg bare, det var da røvsmart at have dem her på den også, til man kunne holde sådan sin to-go-tasker, eller sådan de tasker, man sådan lige bruger allermest måske. Så tænker jeg lige, at vi skal prøve at teste af. Men jeg kan lige først vise de tre farver, der er. Der er nemlig først den hvide af dem her. So cute. Og det man så egentlig bare gør, det er, at man sådan river den af her oppe i toppen, og så folder du den ud sådan her, og så river du den lige lidt ud, så man får den her krog her, og så kan du egentlig bare sætte den fast på whatever, der har en magnet, og så kan din taske hænge på den her krog. Altså, det er jo genialt. Og den har jeg så også i den, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den her. Rosa kaldte den for grøn, jeg vil måske mere kalde den sådan lidt gul-agtig, men jeg synes, den er så sød, og selvfølgelig i min yndlings, som er den lyserøde af dem. Jeg ved ikke mere, men det her, det er lige noget for mig. Lad os lige prøve at teste dem. Min idé var ligesom, at man kunne tage de her taskeholder her, og så ligesom tage dem ud, som man skal. Jeg ved ikke, hvorfor jeg forklarer det så weird. Og så hænge dem her på, fordi det er jo sådan magnetisk agtigt. Så nu prøver jeg lige at sætte dem alle sammen op her, og så prøver jeg nogle tasker på. Fordi så kan man ligesom have hængende sine, måske sine mest brugte tasker, eller bare sådan lige det, man har lyst til, skal hænge der agtigt. Det synes jeg er mega genialt. Og så synes jeg, det er en vildt cute accessory også. Det er sgu lige til girly home, det her. Prøv bare lige at se først det her, hvor freaking cute det er. Nu prøver jeg lige at hænge den første taske på her.
Ja. Det er meget nice. Jeg tænker lige at prøve at hænge den her på. Den lidt tungere taske, så kan vi se, om den også lige kan. Woohoo! Og den sidste taske, det er min mest brugte taske, så den skal selvfølgelig hænge herud. Den får pladsen herover. Ej, men det er jo perfekt. Prøv lige at se seriøst. Det synes jeg faktisk er ret genialt. Og så samtidig med, at det også bare så vildt sødt ud. Nu cykler jeg min mor ud og får en lille ansigtstreatment. Skal se? Kommer hjem til det senere, skal det. Jeg er simpelthen kommet tilbage fra min ansigtsbehandling. Har du allerede? Jeg føler mig sådan refreshed og glowy. Ja, mit hår blev helt f***et af det, men sådan er det. Nu tænker jeg lige, at jeg vil gå en dejlig tur med Alba. Mig og Alba er kommet hjem igen efter vi er ude og gå under en lang tur. Og jeg har lige skiftet til mine natbukser her, så jeg lige kan hygge. Jeg bruger lige ind her midt i vloggen med et lille aftensmads. Hvad skal man kalde det? Afbræk. Det er simpelthen fordi, jeg er på vej hjem til min mor lige nu. Og vi skal simpelthen lave noget aftensmad sammen, fordi at jeg har fundet HelloFresh. Og jeg tænkte, nu har jeg mad nok til 2 personer, så derfor tænkte jeg, hvorfor skal vi bare lave det sammen? Og så var det så, hun sagde til mig, Anna, kan du ikke komme hen og lave det hen hos mig? Fordi at jeg magter ikke, at du ikke har nogen spisebordstol. Fordi jeg har sørget min spisebordstol. Så sagde jeg, det forstår jeg godt. Det forstår jeg ikke helt, fordi jeg spiser alt min mad i seng og i sofaen, og jeg elsker det. Jeg ved godt, at det sikkert er mega skidt at gøre, men det er, jeg hygger mig med det, okay? Så nu har jeg simpelthen bragt HelloFresh til min mor, og nu skal vi op og lave det. Og jeg har selvfølgelig taget min bestie med. Han får motion. Hej skat, ønsker kylling. Nu er mig og Al simpelthen kommet op til min mor nu her, og jeg har lige legnet maden op herhjemme, skulle jeg til at sige. Vi skal lave den her Cæsar-inspireret kyllingesalat, som min mor faktisk har prøvet at smage før, for da hun har haft HelloFresh, og hun sagde, det var ret lækkert. Så det glæder jeg mig ret meget til at smage, fordi jeg elsker faktisk god Cæsar-salat, og jeg elsker lidt kylling og sådan noget også. Og så her så har vi simpelthen også desserten her, som er lava cake, jeg har valgt den her gang. Jeg har også prøvet at smage deres chokolademousse, som jeg også synes er virkelig god. Og det er jo faktisk sådan, at I også kan få dessert med HelloFresh. I kan faktisk bare generelt få HelloFresh ved at bruge min kode, og I kan få gratis dessert resten af livet også ved at bruge min kode eller trykke på den QR-kode her, som jeg har på skærmen, eller scanne QR-koden, der er her på skærmen. Det synes jeg umiddelbart er et rimelig godt tilbud, fordi hvem kunne ikke godt tænke sig dessert resten af sit liv? Altså, det kunne jeg da godt tænke mig. Jeg elsker at blive en lille god dessert. Jeg er sådan typen, så når jeg har fået noget at spise, så føler jeg sådan, at jeg godt vil have noget sødt bagefter. Sådan lige en lille snack af en eller anden art. Så sådan, jeg synes, det er ret lækkert med sådan en lille dessert af enhver art. Så der er både noget at spare på kasserne, altså måltidskasserne, med maden i, og noget at spare på desserten i og med, at du kan få gratis dessert. Nu skal vi lave noget lækker, lækker mad. Jeg står lige her og panerer. Eller hvad hedder det? En køling? Ja, det er så vigtigt med Vejle Boldklub lige nu. Det ser allerede lækkert ud. Kartoflerne i ovnen. Hvor du har tabt dem? Ja. Jeg tog den faktisk ud. No, sorry. Jam, jam, jam. Se, hvor fint det bliver gjort. Det bliver sgu lavet lige efter bogen her. Det ser virkelig lækkert ud, det her. Og så med dem her til. Joms. Så er der sørme serveret her. En lækker omgang kylling og salat og kartofler. Jeg elsker salt. Nu skal jeg smage på den her kylling, fordi den ser simpelthen så god ud. Det er også godt, vi skal gemme. Så er der sørme også dessert nu. Lava cake. Det minder mig lidt om High School Musical. De hedder Lava Springs, der hvor de er. Okay, det kan jeg så slet ikke huske. Jeg lige sad i bad, og mens jeg tog et bad, så gik det ligesom op for mig. Eller sådan, jeg stod og tænkte over, sådan, hvor perfect den her vlog, den egentlig virker lige nu. Eller sådan, så må jeg bare lave alt muligt sygt fedt, og der er ikke et eneste, der sker dårligt i mit liv. Og jeg drikker bare sløjfekopper og får ansigtsbehandlinger og... Jeg tror bare, at jeg bare lige vil sige sådan, at I bare skal huske på, at det her er et lille uddrag af mit liv, den her vlog her lige nu. Sådan, det er jo ikke sådan, alle mine dage er sådan, at nogle af mine dage er nogle af mine dage, ikke? Og samtidig med det, så føler jeg godt nok, den her morgenkåben så langt op. Og samtidig med det, så er jeg også bare en type person, der sådan godt kan lide sådan at romanticize my life-agtigt. Jeg kan godt lide alle de her små nipse ting, som f.eks. de der f***ing sløjfeglas, og jeg kan godt lide de der charms på skoene og sådan noget. Jeg kan godt lide alle de her små ting, og det er sådan, jeg kan godt lide at lave perler og sådan noget. Sådan det her med at være kreativ og sådan små nusse ting-agtigt, sådan noget, det elsker jeg. Jeg elsker at gøre, altså hvis jeg kan gøre noget, som får mig til at føle, at jeg har det bedre, og det gør mig glad, så vil jeg gerne gøre det. Så jeg prøver ligesom på at gøre en masse små ting for mig selv, fordi at jeg har nogle ting, jeg struggler med, som jeg ikke ligesom føler mig helt klar til at snakke om lige nu, fordi at jeg ikke helt ved, hvad jeg skal snakke om det faktisk. Jeg synes, det er sindssygt svært at finde en mellembalance på en eller anden måde, fordi jeg sådan også godt kan lide at lave de der sådan lille miss perfect ting-agtige, fordi jeg godt kan lide at gøre ting for mig selv, som gør mig glad, og som sådan romantiserer mit liv. Og det
føler, at sådan mange af de der sådan små ting, som jeg gør, for eksempel med, at jeg tager ind i Rosas butik og laver det der på mine sko, eller jeg står og laver en hyggelig lækker morgenmad til mig selv, som jeg gør i morgen. De der sådan små ting kan jeg bare godt lide at gøre for mig selv, fordi det gør noget godt for mig, og det gør mig glad. Men nok om det. Nu står jeg ude i køkkenet, fordi jeg har en is her. Jeg så nemlig tidligere i dag, jeg havde de her is her i min fryser, som jeg købte i Netto for noget tid siden, som er sygt lækre. Det er de her Chupa Chup is-agtige med noget strawberries and cream. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået i dem her, men de smager sindssygt godt. Jeg har altså kun to tilbage. Fik så gode, at jeg simpelthen synes, jeg også. Så tager jeg den anden sidste her. Jeg er ikke så stor fan af sodavandsis, faktisk. Jeg er mere fan af sådan noget flødeis. Og det her det er sådan lidt en blanding af flødeis og sodavandsis. Sådan det hvide er sådan flødeis-agtigt. Ja. Vi skal kunne tage fra. Ses i morgen. Kan I synes, tør det der? Ej. Prøv lige at nævne noget, der er mere i til at blive vækket af. Nogen, der står udenfor og borer klokken 7.30 om morgenen. Ja, det vil blive idiot. Ja, det er bare iskold. Det er så meget nemmere ens liv, at jeg bare var en hund. Altså, seriøst. Nu kan jeg ligesom ikke sove mere. Så nu går jeg ud og laver kaffe, fordi nu er det ikke. Det er fucking pis. Det gør mig sur. Jeg er ikke et morgenmenneske, okay? Det er meget normalt, men det er fucking irriterende stadigvæk. Jeg fik drukket min morgenkaffe, og så fik jeg bare lyst til at filme en kampagne, som jeg havde tænkt mig, at jeg skulle filme i dag. Men jeg tænkte bare, at jeg kunne bare gøre det nu, så var det ud af verden. Sådan, så havde jeg lavet det. Men det samme, og så var jeg også klar til dag med min makeup her. Nu har jeg lavet mig noget morgenmad, som er min sådan anden go-to breakfast. Det er nemlig den her, skulle jeg til at sige, som er et æg og et rugbrød med noget ost. Nogle gange tager jeg to stykker rugbrød, og andre gange tager jeg kun et. Men det tænker jeg lige, at jeg vil spise, og så tror jeg egentlig, at jeg vil en tur på stranden. Jeg er kommet hjem fra stranden, og jeg har lige taget mig et dejligt bad, hvilket var mega rart. Jeg føler sådan, at jeg har sådan en helt ferieagtig stemning lige nu, fordi det sådan er dejligt varmt udenfor, og sådan, man er ude og bade lidt og tane lidt, og så tager man hjem og får et dejligt bad og putter creme på, og sådan. Og så på vejen hjem fandt vi altså en solsikkemark, og så var jeg jo nødt til at stoppe ind og lige have nogle solsikker med. Nu tager jeg lige noget tøj på andet end den her morgenkåbe her, fordi vi lige hurtigt skal ud og kigge på, altså min mor og jeg, skal ud og kigge på Rises lagersalg, som de har. Jeg er virkelig i sådan et vacation mood i dag, var, så nu vil jeg sidde her og drikke en cola og gøre mig klar. Spil det lige for mig selv, men så super. Cheers! Nu skal jeg gøre mig klar, og jeg tænker, at jeg skal prøve den her blush nu. Jeg prøvede jo den anden her tidligere i dag, og det er seriøst nogle af mine nye yndlingsblushes allerede der. Jeg skal simpelthen til at gøre mig klar til, at jeg skal i bio nu her med Rosa. Og vi skal ind og se et ends with us. Så tror jeg måske lige bagefter, at vi tager ud og får os en lille drink eller et eller andet. Så det er derfor, jeg lige gør mig lidt fancy, fordi ellers tror jeg måske ikke, jeg havde gjort mig så klar til at se den her film her, fordi at jeg føler lidt, at den godt kunne være en, der kunne starte tårkanalerne.